Jeg vil så gerne præsentere min reklamespil. Det er en version af Cookie Clicker. Go! Vi har noget lyd, og det går ud på, at man trykker her på Jimmy, og den fortæller også, hvordan det hele det fungerer. God nat. Og så kan man jo nemt tjene nogle Interessant point her, arbejdsmetode, du har der. hvor den kommer med nogle sjove kommentarer hver gang. Imponerende indsats. Måske består du denne gang. Det er Så, egentlig et nu meget klarer den simpelt arbejdet for spil, dig. der er meget genkendeligt Jeg har her til at starte moderate med. forventninger. Det er også meget kort. Og så er spillet allerede gennemført, og du får en lille sjov kommentar. I koden der starter vi så med at hide de forskellige elementer her fra starten, som man også kan se, som er placeret oven i hinanden her, så de først bliver synlige senere i koden, når de er nødvendige. Så har vi vores variabler, som er point, og så point per klik, som også kommer her længere nede, med at for hver eneste gang det er, at du så køber de her upgrades ude i siden, så bliver pointene for hver klik, du trykker på Jimmy her, de bliver egentlig forøget. Og det er jo altså noget med, at hver gang du trykker, så ændres teksten hernede, og at når det er, jeg klikker og køber de her forskellige upgrades ude i siden, så er det, de fjerner sig, og så bliver den nye upgrade synlig. Og det gentager sig egentlig bare hele vejen igennem med små kommentarer med en mandlig dansk stemme. Så har vi også nogle af gestantlovene. Nærhed med, hvordan det er, at ting, der egentlig sådan ligger tæt på hinanden, de hænger sammen. Go! Det ses meget tydeligt herude ved upgradesene med, at de ligger lige ved siden af hinanden. Så det er jo meget tydeligt, at de er det samme. Og det er jo så det samme med lighed, det her med, at altså, de ligner hinanden på en prik med den her grønne baggrund, og hvordan det er, man kan se, at den fortæller om, hvor meget man får per klik, og hvor mange point det koster. Vi har så ikke noget lukkethed i den her reklamespil. Dog så har vi det her med figurbaggrund, hvor det er, man meget nemt kan skelne, hvad der er baggrunden, og hvad der så egentlig er en del af spillet. Altså figurerne. Forbundethed. Det er jo så ting, der bevæger sig i de her samme retninger. Det eneste, der sådan virkelig kommer der, det er nok teksten hernede med, at du har, og så point. Ellers så har vi også Don Normans designprincipper med visibility, med at det hele det skal være meget synligt for brugeren, hvad det er, han skal. Det skal ikke være svært sådan at komme frem til, hvad det er, han gerne vil. Vi har så ikke rigtig noget feedback, da den ikke rigtig fortæller dig, hvad det er, du gør forkert, hvis det er, du gør noget. Og det eneste, den sådan på en måde fortæller dig rigtigt, det er den her lyd hver eneste gang, det er, du upgrader. Så er der affordance, med designet viser, hvordan det er, det skal bruges. Det kommer jo sådan lidt med den her med, at den fortæller, at man skal optjene point ved at trykke på Rektor Jimmy. Men egentlig så forklares det ikke, at man skal købe de her upgrades ude i siden. Mapping kontroller skal matche deres funktionslogistik. Med altså en button er en button, så de her ude i siden, det er, når jeg klikker på dem, så skal de jo fungere som en button, og de her labels og alt det her, det skal jo ikke fungere på den måde. Så den eneste, der egentlig ikke fungerer på den måde, det er så det her image af Jimmy, der det jo egentlig ikke er en button, men på en måde fungerer som en button. Så er der constraints. Begrænsninger skal forhindre fejl og forkerte handlinger. Det fungerer på den måde, at jeg kan ikke købe den her til 5 point, hvis der jeg kun har 4. Det stopper den mig egentlig fra. Og consistency, det er, at de hele tiden skal kunne gøre det samme, hvilket er meget af det her ude i siden med, at når det er opgraderer, så bliver den ved med hele tiden at give mig flere point for hver gang. Interessant arbejdsmetode, du har der. Hvordan stopper den så nu?